Så vil jeg ikke være med pis. Amen. Okay, så er der spisning. Der er i hvert fald 5 vegetarpizzaer derude til dem, der skal have vegetar. Så når vegetar der spist vegetarpizzaen, så er det, der gerne vil have det, der ikke er kød på, kan så gå til. Det er George. Der er ham, der laver det. Ja, det gjorde du. Så det håber jeg alle sammen sorterer. Det bliver langt. Det er lidt forsøg. Vi får se, hvor lang tid det kører. Vi har også en brodet forsamling i aften. Og det er jeg på en måde rigtig glad for. Der er aspekter fra alt. Og det er sgu noget af det, jeg selv har skrevet til min vennekreds på, at vi har noget fra alle lag og alle forskellige attituder og temperamenter. Noget jeg er rigtig glad for, det er, at vi har både Svalter og Simon-familien under samme tag her i aften. Det er sgu lang tid siden. Det er rigtig dejligt at se. Også at sidde ved siden af hinanden og kolde hinanden ud. Der er nogle, det har været turbulent fra tid til anden, altså nu tager vi det op igen. Der er også nogle af dem, der er til stede her i aften, jeg betegner som min anden familie. Tak. Jeg ved godt selv, om jeg skal kalde det. Jeg ved godt selv, om jeg er, og vi mangler desværre også et par af dem, jeg betegner dem, jeg er på. Så dem af jer, der er venner, skulle vi nok alle sammen gerne runde på den ene eller anden måde. Der er ikke noget specielt i min kandidatuddannelse. Det siger mere om det danske uddannelsessystem, det er ikke så meget. Det er nemlig sgu da sjovt, så det er fint nok. Aftenen er til for jer, den er ikke til for mig. Ideen med i aften, det er, at det skal være totalt uhøjtideligt. Man ved at få der pizza, det er praktisk, det er lækkert. Det er ikke lange bord, det er sådan, man kan gå og minkle. Der er fuldstændig bare et selvbord, og nu skal vi have været 65, vi er blevet cirka 55. Så der er oodles, altså. Der er aftenvenden siden de sidste 20 år, tror jeg. Det er så meget godt. Jeg har bare lige et par ord, jeg gerne vil sige i denne her anledning, når Andreas nu har fyldt de 30, og som har været med til at forme en til den, man er det altid svært at finde udgangspunkt for den tale, man nogle gange skal holde. Efter længere overvejelser er jeg kommet frem til, at den bedste måde at beskrive vores venskab på, er ved at sammenligne med et ægteskab. Det forekommer nok en smule svært for nogen, men det er faktisk lovligt i en del af den. Tilbage til sagen. Man kan definere ægteskabet som et socialt og økonomisk fællesskab mellem to personer. Andreas, vi har boet sammen i Præstegade i 8 år, og har et venskab, der går endnu længere tilbage. Det er længere siden de fleste par bliver sammen i dag. Så jeg vil mene, at denne definition kommer tættest på at kunne beskrive det venskab, også i situationer, hvor de fleste andre vil have sat fod i jorden og sagt stop, nu er det nok. I 8 år i Præstegade gik stærkt, men venskabet, det holder ud. Hvis vi ser på det økonomiske element af et ægteskab, kan der vist heller ikke være meget tvivl om, at vi kan sætte flueben med den del af definitionen. Huslejen kørte noget flex rate, der var lejlighedsvise diskussioner om indholdet af køleskabet, hvem der fik de første kolde øl, og omfanget af indkøb, der skulle foretages. Vi har desuden haft diskussioner om møblement, hvornår skulle det skiftes, hvilken stil skulle det være. Der har været divergerende meninger. Det er alt sammen ting, som de fleste, der har et ægteskab på kirkeligt eller kommunalt papir, kan ikke genkende til.
Det ville være løgn, hvis jeg sagde, at der ikke også har været en række prøvelser igennem årene. Det første punkt, jeg vil bringe op, er, at det har været hård kost, at du først er blevet dygtig til at spille på violin efter jer. Jeg har faktisk gået så langt som at sige, at det er hamrende tarveligt. Rundt regnet er jeg blevet eksponeret for en 5-6 år med en skrættende violin og en halvtag svensk folkevis øregang. Svenskerne gør meget forkert, men det her skal de sgu ikke have skylden for. Det er heldigvis kommet efter det, fordi vi også har haft en fornemmelse, at du agter at få i løbet af aftenen, og det har du så faktisk allerede gjort, og er kommet mig i forkøben. Mens vi boede sammen, havde vi givet hinanden håndslag på, at der aldrig skulle komme en harmonika ind i lejligheden. Alligevel skal jeg så for min kæreste, der ikke er så god til at holde på hemmeligheder, erfare, at du rent faktisk har en harmonika i lejligheden, og at du har betroet dig til hende, men ikke til mig. En ordentlig skrubbel af et 3-oktavs pibe, og jeg er klar til at hyle mig ind i ørerne. Jeg spekulerer stadig fra tid til anden på, hvor panisk du har været, når jeg er kommet hjem, når du skulle kaste ind under sofaen, sengen, eller hvor du har hjem med stolen på negative ting, som jeg skulle fremhæve i den her tale. Og jeg kan jo heller ikke selv se mig fri for at have testet dine øregange med diverse pulserende basrytmer gennem årens løb. Det leder mig tilbage til en af mine indledende pointer om, at du forstår dit plads. Og så udnytter du også den plads, du selv får. Violinens kamp mod basstrummen, det er nok et punkt, jeg aldrig helt lærer på samtidig. Det er, at du er rummelig, humoristisk, hamlende loyal, og i ordets vis den rigtige forstand, en inspirerende ven. Du formår at gå imod strømmen, uden at bukke nakken for konformitet. Venner som dig hænger ikke på sammen, det er jeg klar over, og jeg sætter enormt pris på det her skab. I dagens Danmark ender et ægteskab ofte i en skilsmisse. Det vil aldrig blive talt om i vores tilfælde. Til trods for, at jeg er pænere end dig, og har lukket mig til Vesterbro, vil vi altid have et særligt godt, og det er en stor fornøjelse at fejre dig i dag, vel vidende, at vi har et venskab, der er godt ved tid til at træske. Det kalder Bessens hus. Der bor Andreas for sig selv, men kan farhus. På Rubis bedkanalen, han kigger i sit glas. Hvor fanden blev den af den whisky her i byens palads? Han har jo mange laster, og